Jeg er forholdsvis ny herinde i PostNord, så den måde, jeg kan komme igennem med og få nogle flere nyheder, det er helt klart inde på appen der. Så det synes jeg har været rigtig godt. Jeg synes, det har været fint. Der er mange gode features, ikke? Og man kan kommunikere med hinanden på kryds og tværs. Og man kan se vagtplaner, man kan se alt hvad du faktisk behøver inden for PostNord. Masser god info. Er der noget, du har brugt mere end andet? Nok mest en social wall til at kommunikere med kollegaerne. Hvad synes du om den? Den er fin. Så den fungerer lidt ligesom Facebook faktisk. Man kan gå ind og like og kommentere, og man kan lægge billeder op. Så det er rigtig godt. Det sociale, når man ikke kender så mange, så er det meget fedt at se, hvem de forskellige er. I forhold til nyheder og ting, man ikke rigtig ved noget om, der synes jeg, den var rigtig god, hvor man kan blive opdateret på, når de snakker på Zoom-møderne om, hvad dit og hvad dat. Det synes jeg er rigtig godt, og så kan man se det inde på appen også. Jeg tror, jeg vil bruge den rimelig sådan til at opdatere mig på info, hvis der er noget, der ikke lige er blevet sagt på morgens Zoom-møde om morgenen, eller hvis der lige er noget, man skal kommunikere med kollegaerne, at man har brug for en hånd eller et eller andet, så lige kigge ens vej, eller hvis der er andre, der har brug for hjælp, man kan kigge den vej, så kan man kommunikere den vej også. Så er der flere, der ser det for at man skal ligge og ringe rundt til alle. Så den gør også nogle ting noget nemmere? Det synes jeg. Det er helt klart noget, man vil bruge, og en god ting, der er kommet.